Det jeg særligt har lært på IBC var, at jeg er blevet bedre til at snakke foran andre mennesker. Jeg er blevet mere målrettet, ambitiøs og selvsikker. Endeligt så har IBC givet mig nogle grundlæggende færdigheder, som gav mig et forspring i forhold til andre elever, som kom fra almindelige gymnasier. Og det fedeste med innovationslinjen, det er Young Enterprise. Det gode ved Young Enterprise, det er, at man skal starte sin egen virksomhed og sidde og lave en forretningsplan omkring sin egen virksomhed. Hej, jeg hedder Aurora, og jeg har førhen gået på marketing og innovation på IBC Kolding. Jeg blev student for halvandet år siden cirka, og i dag bor jeg i København og læser på CBS, hvor jeg læser erhvervsøkonomi og projektledelse. Hej, mit navn er Frederik Gravers Lindum, og jeg er tidligere HHX-studerende på IBC Kolding på marketing- og innovationslinjen, og jeg blev student i sommeren 2010. Mit navn er Michael Åben. Jeg er 23 år gammel. Jeg bor her i Aarhus i dag. Jeg blev student fra IBC i Kolding i året 2010. Jeg synes, det var rigtig fedt med marketing og innovation, og den måde, man kører linjen på, man kører den meget tværfagligt, det vil sige, at man blander rigtig mange af vores grundlæggende fag med innovation, det er jeg synes var helt spændende. Så et godt lille gratis råd herfra er at vælge marketing og innovation på IBC. God aften. Hej. På innovationslinjen der fik vi blandt andet lov til at prøve kræfter med at starte vores egen virksomhed helt fra bunden, hvilket selvfølgelig viste sig at være meget sværere, end vi alle sammen havde troet. Ydermere så fik jeg en masse gode venner, som jeg den dag i dag stadig dagligt har kontakt til, men måske vigtigst af alt, så fik jeg via de fag, jeg nåede at have på 3 år, en masse værktøjer, som jeg den dag i dag til dagligt bruger meget på Aarhus Universitet, hvor jeg er i gang med at tage min bachelor i international virksomhedskommunikation. Det IBC har givet mig, det er, de har givet mig en masse økonomiske begreber, som jeg har haft stor brug af videre hen i mit forløb og uddannelse. De har givet mig en personlig udvikling, som jeg i dag også har rigtig meget gavn af. PT her i Aarhus, der studerer jeg markedsføringsøkonom med fokus på iværksætteri, og der har IBC specielt været en helt ideel god uddannelse for mig, og har givet mig de midler og værktøjer til viderebrug på den uddannelse, jeg går på nu. Jeg kan kun anbefale innovation herfra. Det har været de fedeste 3 år i mit liv, og det har i hvert fald gjort, at jeg er det sted, hvor jeg er i dag, fordi det materiale, jeg sad og arbejdede med dengang, det kan jeg faktisk huske helt frem til nu, og de principper bruger jeg mit dagligdag i dag. Så innovation, det er vejen frem. Hej, jeg hedder Christina. Jeg er gammel innovationselev. Jeg blev student i 2013. Nu arbejder jeg i Østrig. Hvad grejen? Som skiinstruktør. Hej, mit navn er Andreas Lodgaard. Og jeg hedder Markus Løbert. Og vi har gået på marketing og innovationslinjen på IBC Kolding. I dag har vi vores eget mærke træningsudstyr og træningstøj, som vi sælger online på vores egen webshop. På innovationslinjen lærer du blandt andet om online marketing, målgrupper og product placement. Vi kan kun anbefale jer at prøve innovation og marketing, for det har givet os muligheden for at være vores egen chef. For som vi siger, you either build your own dream or get hired building someone else's. Jeg kan til hver en tid anbefale innovationslinjen. Jeg har et helt fantastisk sammenhold og et rigtig dygtigt lærerteam. Det absolut bedste ved linjen, det må være, at man får en rigtig bred forståelse for sammenhængen mellem de businessorienterede fag, hvilket man helt sikkert skal bruge rigtig meget på handelsskolen. Godt, tak. Prost! I de 2,5 år, jeg har gået på Aarhus Universitet, har jeg ofte følt mig lidt foran, og måske følt, at jeg har haft en fordel i forhold til de i min klasse, der kommer fra gymnasiet. Så afslutningsvis vil jeg bare sige, når I vælger IBC, som I selvfølgelig gør, fordi det er det eneste rigtige, så husk nu at gøre, som far og mor siger. Husk at lave jeres lektier, ligesom læreren siger, fordi når så kommer til den her tid, så er det hele bare 10.000 gange sjovere. Held og lykke med det.